Selvdisciplin er det vigtigste, når man skal kombinere både elitesport og læsning. Det kan godt være lidt svært at koncentrere sig om sin læsning, når det er, man ved, at man senere på aftenen skal konkurrere ved et stort mesterskab. Men der bliver man nødt til at være god til at få fyret nogle sider af og få læst noget af det stof, man skal igennem. Et godt råd til andre elitesportsudøvere, det er at gøre det. Altså, de skal bare studere alt, fordi det er super fedt.